Skal vi skal ud herovre, Anders. Og så skal vi ned mod højre. Vi kører, går igennem her. Jeg ved ikke, om vi skal hoppe ud her. Det er faktisk i tvivl om, Anders. Vil du være? Nej, vi tager den ned igennem her. Vi tager... Ja, nej, hvad så, hvis de kommer ud fra venstre side? De løber hele vejen rundt om. Skal vi løbe igennem hernede? Skal vi løbe hegnet eller tværs over? Det er en falsk tryghed, det gør. Hold. Nej, det vil jeg fandme ikke, fordi hvis de har de jo hele den lange skudvinkel for os. Rasmus. Yes. Nu skal vi bruge vores kære ven Paul til lige at få os væk herfra. Det kunne godt være for meget for langt. Ja, skal vi ikke bare lige ud her nærmest? Så kommer vi til Road to Customs. Ja. Paul? Nej, jeg ved godt, hvor vi er. Jeg kan bare ikke lige gå herop. Så skal vi bare følge hegnet, ikke? Over begge klippen, så kan vi lige holde en pause. Han har bare taget den helt standard M7'en her. Det var godt. Jeg er ret sikker på, at jeg hørte noget. Nå, videre. Jeg hørte ikke noget. Det er en fin afstand, vi lige holder for hinanden her i hvert fald. Okay, jeg kan høre nogen, der snakker i baggrunden. Kasper, er det din mikrofon? Det er til mig. Nogle gange så lyder det fandme, som om det er in-game. Jeg slog den der. Ja, det er fint. Vi er ude lige om 2 sekunder. Altså, hvis vi ikke bliver skudt i hovedet. Ja. Der ligger en skæv død derude midt på vejen. Eller midt i græsset. Men skævene, de spawner ret hurtigt. Jamen, jeg er usikker på, om det er en skæv eller en PMC. Ja. Det kan vinde. Det vil jeg gerne med. Skal du ikke have pain effect? Jo, hvis jeg ser en anden, så skyder du lige benet af mig, ikke? Hvis jeg ser en, så skyder du mig bare lige benet. Det er meget vigtigt, du ikke bare hammer musen i gummen. Nej, en skævt. Der er sgu mere end en. Nej, det mener du ikke. Det mener du simpelthen ikke. Ej, hvor er det klart. Og nu der. Det er simpelthen for meget det gode. Det var faktisk cirka det, der skete for mig i går, Anders. Jeg nåede lige at se en skæv, og så døde jeg. Og det var kun én granat, var det ikke? Jamen, jeg skød ham i hovedet først. Og så kastede jeg nogle granater derned. Du kan se, at jeg skudte, altså granaten kastede jeg i hovedet. Så pushede jeg, og der har ham der. Han har siddet og lootet ham her. Ja, okay. Ej, det var træls. Det er fuldstændig lidt der. Vi, hvad hedder det, Discord der, Anders?